Hvad er du på? Har I en kendelse? Hvad er det derinde? Hvad er det derinde? Flyt dig, sagde jeg. 彼は善良な刑事で優しい父親だった。Er det Alexander derovre? Jeg har taget ham. Sandra! Prøv at tjekke, om jeg trækker vejret. Det er ikke Sofus, det her. De ser jo anderledes ud, når de er døde, mand! Det er perfekte brott. Hvorfor er det sådan, som Tristan kan smadre sådan bare en for? Vi kommer til at redde ham. Jeg har en plan. Kan du med Sofus? Ring efter politiet! Men kunne han sådan? Nej. Min mor kommer jo aldrig ud af det. Om du tager dem, så tager jeg livet af mig! Jeg skal nok få det at fungere. Men jeg har aldrig gjort det. Jeg ved godt, det er svært at se, men det gør det. Hey! 真夜中のゆりかご。